november, han skal være 3,5 timer. Og så er det vi sidder og laver noget andet. Ja, du skal sige escape. Jeg er i gang med at lukke det der. Men det er det, jeg siger, du skal sige escape. Nå, og så kunne man slet de der 3,5 timer i går. Nej, det er jo totalt det. Okay. Så du se, jeg har 16,5 times flex, så jeg har jo ikke nogen timer i går. Så skulle jeg 3,5, så skulle det jo gerne komme, ikke? Men vi tæller dem ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg skal skrive 0 der. Er det det, der? Hvor er den? Ja. Ja, du skal jo skrive, hvor mange... Jeg skal normalt ikke have nogen. Det kan være, det er det.